Hej Emma. Hej. Hvad laver du? Jeg laver nøddekage. Gør du det? Ja, det gør jeg. Så forklar os lige, Emma, hvordan laver man nøddekage? Jamen, du blander sukker, mel, smør og nødder sammen. Og så bliver det til sådan en masse her, så skal det ind i ovnen, og så skal vi have formet det på et glas efter, så du får den typiske nøde. Så du har simpelthen hakket og blendet nogle nødder, yes. Valnødder, hasselnødder, mandler. Ja. Og så har du smeltet noget smør? Ja. Med noget sukker? Ja. Og så har du kogt det op? Mhm. Og nu smører du det ud? Ja. Og grunden til, at du lægger dem så langt fra hinanden, og det ikke er mere, det er simpelthen, at de flyder fuldstændig ud og bliver helt tynde. Er I godt? Ja. Godt. Og så skal de ind i ovnen og bage. Hvor lang tid skal de bage? 5 minutter cirka. 5 minutter ved hvor mange grader? 200. Ved 200 grader. Og så er det jo der, hvor jeg lige skal hjælpe dig, når du tager dem ud af ovnen, fordi så køler de ned. Og så lige på det helt rigtige tidspunkt, hvor de begynder at bære, så lægger vi dem hen over et glas eller en form. Ja. Er det det, vi gør? Det er fint. Super. Hey. Hey. 200 grader. 5 minutter. Værsgo. Jeg har skrevet i opskriften, at når vi var færdigbagte, at mine elever de lige skulle kalde på mig. Og det er fordi, at det, der skal ske nu, det er faktisk lige lidt svært. Og det skal... Og det skal gå så stærkt på det rigtige tidspunkt, så der er behov for en virkelig professionel til det. Og det er mig. Så. Ikke også? Du må gerne sige noget. Ja, det er så fint. Det man gør nu her, det er, at bagepladen her, den er stadigvæk varm, og det vil vi have, det er, at vi skal køle ned. Så vi går lige hen og lægger den på der. Så kommer den på det kolde bord her, og så bliver de hurtigere. Så bliver de hurtigere kolde. I kan godt se her, at de er simpelthen kommet til og læg sig lidt for meget sammen. Prøv at høre her, I andre, der skal lave nøddekage, I må altså gerne lige komme over og kigge her nu, fordi så skal jeg kun vise det en gang. Og i tid, så kom over, ikke også? Det her, det er sådan, at man lige skal have en lille smule på gefühl. Man mærker sådan lige lidt på dem, når man synes, at de er ved at være klar til det. Det er altså ikke helt endnu. Man kan lige... Jeg kan godt se her, det er lidt dumt, at de er her. Næste gang, vi laver dem, så laver vi lige kun 6 i stedet for, at vi har lavet 8, ikke også? Hvis I så tager her, nu kan den ved at være der. Nu kan jeg balancere den, så nu skal det gå stærkt. Kan I godt se her? Så tager I dem der, og så lægger I dem henover her. Og folder dem lige så stille ned. Prøv at se, hvor nemme de er at arbejde med nu her, når de har den rigtige temperatur. Bare lad dem falde ned, og hvis I synes, de begynder at gå i stykker, så holder I dem, fordi så er det fordi, at de ikke er helt... at de ikke er helt kolde nok. Kan jeg så sige noget til dig? Ja. Dem, du har lavet her, ja. De er meget flottere end dem, jeg har lavet. Tak. Du er dygtig, Emma. Emma, så er du færdig for i dag? Ja. Er du tilfreds? Ja. Jeg synes simpelthen, de er mega, mega flotte. Du er meget dygtig. De flotte, det er dem, du har lavet. Ja. Og de grimme, det er dem, jeg har lavet. Ja. Tak.